Hej kæreste dig. Jeg vil dele noget med dig. Et produkt, som jeg personligt har taget de sidste 2 år, og som har hjulpet min krop indefra ud. For hvis du gerne vil have glattere og elastisk hud, stærkere led og mere energi i hverdagen, så vil jeg anbefale MetaPower Collagen fra doTERRA. For hvor de fleste kollagenprodukter derude kun indeholder 1 eller 2 typer kollagen, så indeholder MetaPower Advantage hele 9 forskellige typer. Det betyder, at du ikke kun får fordele for din hud, men for hele din krop. Disse 9 kollagentyper arbejder sammen for at styrke din hud, dit hår, dine negle, dine knogler, sener og endda dine tænder. Men det stopper ikke der. Det støtter også din ledsundhed, giver dig mere smidighed og bedre mobilitet. Især type 6 kollagen er fantastisk, fordi det beskytter dine celler og fremmer vævsheling. Og en endnu vigtigere pointe med det her kollagen er, at det er i tripeptidform, hvilket betyder, at din krop kan optage det op til 12 gange bedre end mange andre kollagenprodukter. Din krop optager altså produktet, så du ikke bare skyller det ud i din urin. Som en person, der rejser meget og altid er på farten, så elsker jeg, hvor praktisk det produkt er. Det kommer i små individuelle poser, og så kan jeg tage dem med overalt. Du blander indholdet med vand, drikker det inden for 30 sekunder, for at få det maksimale ud af produktet. Og smagen, den er lækker. Den smager frisk af citrus, og der er ikke tilsat sukker eller kunstige tilsætningsstoffer. Produktet kommer fra doTERRA, og de er ikke bare en vilkårlig virksomhed. De er en global wellness-virksomhed, der er kendt for deres rene og grundigt testede produkter. De arbejder med allerhøjeste standarder for kvalitet, bæredygtighed og videnskab. Og det er nogle værdier, som er vigtige for mig og skaber tryghed i, hvad jeg giver min krop. Jeg tager produktet hver eneste dag, og jeg mærker forskellen både på min hud, mit energiniveau og hvordan jeg styrker min krop. Så vil du gerne opgradere dine daglige rutiner, så send mig en besked, så kan vi tale om, hvordan du kan komme i gang. Jeg deler gerne min erfaring og hjælper dig med at få det her produkt ind i din hverdag.